Jeg skal fortælle om rumfang. Rumfang fortæller, hvor meget noget fylder eller hvor meget noget indeholder. Rumfang kan med andre ord også kaldes volumen. Man kan fx finde rumfang af en flaske, en mursten, en terning, en cylinder osv. Når man skal beregne eller måle rumfang, skal man have en måleenhed, på samme måde som et ved areal, længde, tid, vægt osv. Den mest normale måleenhed er cm3, som læses som en kubikcentimeter. Men der kan også bruges måleenheden kubikmeter, kubikkilometer og kubikdecimeter, som jeg allerede har nævnt, også en kubikcentimeter. Kubikmeter bruges for det meste, når man skal måle noget, der som er stort, f.eks. som en stue. Kubikdecimeter bruges for det meste til, når man skal måle noget, som er flydende, som for eksempel vand. Nu vil jeg vise, hvordan man finder rumfang af nogle forskellige figurer. En kasse. Hvis man skal finde rumfanget af en kasse, bruger man formlen længde gange bredde gange højde. Og på en kasse vil det her altid være højden. Det kan jeg lige tegne med sort. Så vil det her altid være højden, det der er tegnet med sort. Og det der er tegnet med grønt vil altid være bredden. Og det der er tegnet med lilla vil altid være længden på en kasse. Eller i hvert fald på den her kasse. V, det står for volumen, som også betyder rumfang, som jeg allerede har nævnt. En cylinder. Hvis man skal finde rumfang af et cylinder, siger man rumfang lige med 1/3 gange højden gange pi gange radius i anden. Jeg kan fortælle jer, at pi altid er 3,14 længere derudaf, og radius i anden er radius gange med sig selv. Som I kan se på billedet, er radius der, hvor jeg tegner med sort nu. Og højden er der, hvor jeg tegner med rød. Hvis man skal finde rumfang af en pyramidestube, skal man bruge formlen 1/3 gange højden gange grundfladen gange grundlinjen plus grundfladen gange grundlinje. Der hvor jeg har markeret med rødt, der skal man finde kvadratroden af grundlinjen gange
grundfladen. Og så skal man så plusse det med grundlinjen gange grundfladen. Det var det om rumfang, og tak fordi I så med.